står hernede i Middelfart Sparekasse, og Peter Christ, du har udstilling. Kan du fortælle lidt om, hvor lang tid er udstillingen? Jamen, jeg har udstillet her i Middelfart Sparekasse i 3 uger. Åbnede den 8. Sidste uge, og så har jeg udstilling ind til den 26. Fredag den 26. Det er næste uge med. Kan du fortælle lidt om, du har selv holdt dig inden for et tema. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, jeg tænkte jo nu her i Middelfart Sparekasse, så skal det være lokalmotiv. Så jeg har taget og valgt ud fra området. Jeg har malet en masse billeder med Middelfart Havn og Middelfart By, og det har jeg så valgt ud til den her udstilling. Så det er alle motiver, de kommer fra lokalområdet, kan man sige? Det er Middelfart og omegn, det hele. Nu står vi foran et flot billede her med elverpiger. Kan du fortælle lidt om? Jamen, det her maleri, det er jo malet nede ved Gamborg Fjord, eller Gamborg Havn, lige overfor, der ligger den der eng. Og det har jeg så malet engen, men jeg kunne ikke lade være med at tage de der elverpiger med, som var dernede. Så derfor bliver der sådan lidt eventyr i det her billede. Det er også meget eventyrligt landskab på den måde dernede. Ja, men vi er jo omgivet af fantastiske naturområder her i Middelfart. Kan du fortælle lidt om, hvad idéer får man til at lave sådan et maleri? Tager du der ned, eller er det noget, du sådan kommer hjem, og så tænker du over det? Nej, men jeg tager det ned. Når jeg tager ud og laver billeder, så enten laver jeg skitser, eller også står jeg ude og maler med stafeli og lærred, eller tager fotos. Jeg bruger alle tre metoder, og så har jeg malet maleriet af engen der, men jeg synes, det blev for kedeligt, og derfor var jeg nødt til at tage de der elverpiger med, som jeg mødte dernede. Ja, det lyder spændende. Ja. Skal vi prøve at hoppe videre til et andet maleri? Jamen, så har vi jo fiskerne der, nede ved havnen. Der har vi jo hornfiskesæson har vi jo lige haft, men der er jo dejligt miljø med alle de fiskere, der sidder dernede. Det kunne jeg ikke lade være med at lige fange dem. Det er også noget, der er typisk for folk, når man går forbi. Der står altid nogen og fisker jo. Ja, det er en perle. Men der er ikke, man kan se igen, det, de der farver, du bruger, det, du har sådan et vist farvespektrum, kan man sige. Jamen, det går nok i perioder, sådan min palet, hvad farver jeg sådan arbejder mest med, men der er det fordel, når man tager ud i naturen, at man får nye inspirationer til nye farver. Vi kan prøve at hoppe ned til et billede af den gamle havn. Peter, her der kan man jo se, det, man kan godt se, hvor man er i byen her. Men kan du fortælle lidt om maleriet? Ja, men det er jo Middelfart Havn. Det er næsten vores varemærke her i byen. Med de der gamle kutter, der ligger dernede. Og det er så fascinerende, synes jeg. Jeg har malet mange malerier dernede fra. Nu er der sådan lidt særlig magi i det billede der, fordi det er sådan med både sol og måne og stjerner, kan man sige. Jeg synes, det er vigtigt for at gøre en maleri spændende, at der er noget magi eller noget lysspil, eller noget der sådan ligesom går ud over motivet. Og det har jeg sådan prøvet at arbejde med i det billede der, og linjerne også, som giver en rytme i billedet. Og så har vi selvfølgelig folk der, som sidder nede ved fiskerestauranten og spiser deres gode mad dernede. Det hører med til miljøet. Ja, man kan se, som du selv siger, der er måne og der er sol. Altså farvespillet, der har du prøvet at tage lidt fra det hele, kan man sige. Altså jeg tænker på der er sol og måne, og det giver et specielt lys. Ja, men det er også noget med, hvordan det opstår. Tit er det tilfældigt, hvad der sker. Jeg var egentlig i gang med at male noget andet på det, jeg lærte der, men hvor jeg havde et andet motiv, men så blev det så Middelfart Havn. Fordi det er ligesom det bad selv om at komme. Jeg har jo ikke stået nede og malet det maleri nede på havnen, men jeg har jo skitser dernede fra, og jeg har fotos, og jeg har det faktisk inde i hovedet. Jeg kan sådan set male Middelfart Havn udenad. Du har været der så mange gange, så. Ja, og det er en dejlig ting, at man ligesom har fået motivet ind i kroppen, så har man ligesom mere autenticitet i sin. Det vil sige, at maleriet her, det er blevet improviseret lidt. Det var måske ikke meningen, det lige skulle være det her motiv, men du snakkede om, at det var ikke, i starten var det ikke meningen, det skulle være et havnebillede, men hvornår finder man ud af i processen, at nu ved du, hvad motivet skal være? Ja, det er jo en beslutning, man tager, hvad det skal være, fordi tit starter jeg med nogle farvelag og lægger nogle bundfarver, og nogle gange maler jeg også
et motiv, men sletter det igen og har en lang proces, inden at det bliver det, det bliver. Så det er... Det er en lang proces at egentlig at finde ud af, hvor vil jeg hen med billedet? Ja, det er tit billedet, der selv er med til at bestemme, hvad det vil være. Skal vi prøve et lidt andet maleri? Der er blandt andet lidt med under vandet, men det er Fredericia, man kan se i baggrunden. Ja. I det her billede, der kan man se Fredericia i baggrunden, men man kan sige, det der sker under, der er lidt specielt. Ja, det er et billede, der hedder Neden Vande. Vi har Fredericia heroppe, og så har vi jo så et par i båden der, som er på vej til Middelfart. Men nede under vandet, der har vi jo eventyret. Der har vi jo, der sidder nogle folk, og der er nogle havfruer, og der er så en hel by der nede under. Jeg ved ikke, om Atlantis har været her i Lillebælt, men... Der er hentet lidt inspiration. Man kan også se det, som om der er bygninger. Altså, der er en by under vand, jo. Ja, man har jo fundet bopladser på bunden af Lillebælt, så det er verden under vandet. Skal vi så hoppe til dit allernyeste maleri? Ja, så skal vi ned i den gamle bydel. I det her maleri, der er man heller ikke i tvivl om, hvor vi er henne, men det er det nyeste. Kan du fortælle lidt om det? Det er det nyeste billede, jeg har malet. Det er nede fra Brogade. Vi har museet her på højre side, og jeg synes, lyset i billedet har jeg ramt godt. Jeg kan også godt lide, at det er sådan lidt groft i penselstrøgene, så det ligesom giver lidt liv i billedet, at det ikke er bare et foto. Det er levende penselstrøg og levende farvespil. Kan du fortælle lidt om, hvordan er det malet, sådan rent teknisk? Jamen, jeg har stået nede ved havnen og kigget op og tegnet det op og lavet grundfarverne. Så har jeg malet det færdigt hjemme i atelieret. Så farverne, eller i hvert fald de fleste af dem, er lavet på stedet, kan man sige? Ja, og dem, der ikke er lavet på stedet, dem har jeg taget med i hovedet. Så jeg har ramt de rigtige nuancer sådan nogenlunde. Men, og selvom jeg ikke har, så er det jo ikke det, det kommer an på. Det er jo livet i billedet. Ja, altså om det er 100% lige korrekt, altså, men man kan jo se, hvor det er, og som du selv siger, der er en masse liv i det, udover at det jo ikke bare er et billede af nogle bygninger. Ja, det er jo det, jeg kan lide, at det er stadigvæk et maleri, man kan se de grove penselstrøg, så det er det, der giver liv i billedet. Nu er der også et motiv, som er meget kendt her for Middelfart, det er broerne. Kan du fortælle lidt om de her billeder her? Jamen, vi har et billede her, som hedder... Ja, det øverste, det er jo så ned fra jazzfestivalen, solnedgangen, som er så fantastisk der, og når der er alle de mennesker. Det er sådan en flot aften. Men nedenunder har vi jo fest under broen. Nu har vi lige haft rock under broen, og det her, det kalder jeg så fest under broen. Det gælder hele året. Ja, det er ikke kun én dag. Nej, jeg havde oprindeligt malet altså kun broen med plænen foran, men det synes jeg var for kedeligt. Så jeg satte lige lidt fest på. Peter, kan du fortælle lidt om, hvordan er det her maleri så malet? Jamen oprindeligt var det jo så malet med hele den nye Lillebæltsbro med plænen foran, men det blev for kedeligt, synes jeg. Så jeg begyndte at slette det, og fik sådan bygget noget fest ind i det billede. Men jeg ville ikke slette broen helt, fordi jeg synes, der var et eller andet ved den, som jeg ville have med. Derfor lod jeg den sådan ligesom stå tilbage i et vindue, så man ligesom har to billeder i et. Ja. Hvor festen, den er i forgrunden. Ja, og man kan også, det er jo også et varemærke for byen, så bare det at tegne det, så ved folk, hvor det, du kommer her fra Middelfart. Det er jo lige præcis det. Hvis ikke jeg havde haft broen med, så kunne man ikke vide, hvor det var, at der var fest. Nej, det er jo det. Skal vi lige slå det fast? Hvornår er folk de næste 3 uger? Kan man komme herned og se det? Jamen indtil fredag den 26. der slutter den. Hvis man ikke når det, så kan man altid komme forbi dit galleri, selvfølgelig. Jeg har jo åben altid på mit galleri på Assensvej. Du skal have tak, fordi du lige ville fortælle kort om billederne. Jamen tak for det.